hej, så det er ikke kiksemanden her. Og hej alle sammen, MFA her. Mig og Kiks, vi har arbejdet et stykke tid på en lille by. Ja, sammen med nogle andre, som MFA han kender. Og ja. Kim, han har også været med. Ham har vi ikke glemme. Nej. Nå, men skal vi vise det, vi har lavet? Ja, og jeg beklager, at jeg er lidt hæs i stemmen. Jeg har lige været syg og sådan, så... Det er mit flotte apartment, hvis vi lige... Nå, vi starter over ved dit, okay. Nej, vi starter lige med mit apartment. Ja. Lad os gå indenfor. Altså, det er ikke helt færdigt, som I kan se hernede. Der er meget sten, jord, jeg skal tage. Og hvis der er nogen af jer, der godt kunne tænke jer den her texturepack, hvis ikke I kender den i forvejen, så er det Flows HD til 1,8, og der vil muligvis stå, hvad den hedder nede i beskrivelsen. Ja. Og også koordinaterne til den her plot, hvis I kunne tænke jer at se den. Det er mere sådan designet, der er færdigt. Det er og IP'en. I værelserne. Lad os komme videre til næste hus. Ja. Lad os prøve at tage det her, det første hus, vi lavede. Ja, det var det første hus. Det var faktisk, det startede faktisk med, at vi skulle lave noget idé. Så vi lavede sådan et lille hus, hvor vi kunne skrive nogle idéer ned. Og du har sat barrier blocks her. Nå, jo, det var på grund af, at jeg skulle trolle dig. Rigtigt. Ja, det er et meget lille, simpelt hus. Ja, det skulle ikke engang have været et hus, men det blev det så, fordi jeg fik en idé. Det blev til et sted, hvor vi kunne skrive idéer ned. Så det er en ambulance. Så... Det er meget flot. Nå. Og... Skal vi tage din McDonald's? Hvorfor er der en garage her? Nej, jeg tænker lige, vi tager det her lille skrovhus. Det kan lige ja, det kan vi også. Det er ikke så meget at se. Det handler om, det er mest bare, hvordan det ser ud udenpå. Ja, det... Nej, fordi jeg også sat barriers blocks her. Nå. Men ja, det... Der kan jeg også lige få nogle små idéer til designs. Altså, jeg er over i McDonald'sen. Ja, du skal lige vende på mig. Jamen, det gør jeg også. Som I kan se her, så er der Kix's McDonald's, som han har lavet. Ja. Den er meget flot. Som man kan se her, så er der sådan... Så hvem har smadret mit skilt? Du ved ikke. Ej, det ved jeg heller ikke. Ej, okay. Nå, lad os komme videre. Ja, det var så vores tredje bygning, vi lavede. Det var en stor kontorbygning. Ja, det er sådan... Jeg ved ikke rigtigt, om det er så godt. Der er også et børs. Der er ikke noget at se derinde. Nej, det er mere bare tomt. Og... I kan se sådan, hvordan det ser ud her. Ja, ikke. Som jeg kan se, der er en helikopterplads og parkeringskælder dernede. Så... Altså, der er blevet sat lidt herinde. Ja. Nå, lad os komme ned på vejen igen. I kan se, der er en masse biler. Ja, og det er det er en, der hedder ja, hvad skal vi kalde ja. Det er en, der hedder Alec, der har ja, det er Alexander. Ja. Min ven Alexander, som I nok også kommer til at høre om på min kanal, som har lavet den her bil. Den er meget flot. Wow. Hvilken vej kører vi her? Vi kører til højre her. Ja. Så er der nogle lejligheder, er det ikke, Chris? Ja, jeg flyver lige rundt om den. Der er også et barriersblok. Og den har jeg lavet. Ja, den, som jeg skal se, står der. Der er ikke noget sådan inde i lejlighederne, der... Nej, det er der ikke blevet indrettet nu. Det er ikke så meget det, jeg tænker på. Det er mere om at bygge en fed bygning. Og det er en, der hedder Gustav, som har lavet den her bil. Han kommer nok også til at høre mere om på min kanal. Så... Og skal vi tage tog? Tog? Ja. Toget? Ja, det er mig, der har prøvet at bygge tog. Ja. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle lave, så prøvede jeg at bygge tog. Det kan godt være, det ligner lidt en rund lastbil, jeg ved det ikke. Og jo, noget jeg også lige skal nævne. Hvis jeg får 50 subscriber på min kanal, så køber jeg fraps, så jeg kan... Fraps. Fraps. Det nye ord er for fraps. Ja, jeg går... Det her, det er Gustavs hus, og det er mega sejt. Nej, det er jo, der er masser af buske, og det er godt. Nå.
Men jeg køber Fraps, hvis jeg får 50 subscriber. Lige nu har jeg Bandicam, så jeg kan kun optage 10 minutter. FR, jeg tænker, vi går over til den her butik her. Nå jo, det er også Kix, der har lavet den. Stop and Shop. Stop and Shop. Det er et godt navn. Ej, har du smadret skillet igen? Åh, jeg har også sat Barry's Blocks. Åh, jeg har bare været ude og lave haveværk. Det er bare... Herværk. Så tjek de her lamper ud. Så kan I også lige få noget idé til design. Og vi har brugt World Edit til de her lamper, for de kan svæve i luften. Ja. Så. Og det er... der hører man dør lukke. Og altså, der er måske nogle af jer, der tænker, det er jo cheat at bruge World Edit, det er jo nederen. Så har man ikke selv bygget det. Altså, vi har bygget designet selv i hånden. Det eneste, vi har gjort, det er at sætte vægge og vinduer, eller ikke vinduer, men væggene og taget og gulvet med World Edit. Fordi ja, det er så ikke alle bygninger, vi har gjort det. Nej, men man gider ikke rigtig altid lige selv at sætte det. Men så kan man lige se det ude på her. Ja. Og der er noget custom heromme bagved. Ja, det har jeg med før vist. Ja, det var lidt skraldespænd og sådan. Sådan lidt. Skal vi gå til mit... Ja, nej. August her, jeg ved... Ej, det er Alex's hus først. Ja, det kan vi det er det Alexander, der har bygget det her mega awesome træhus her. Ja, det er meget flot. Så har vi lige hans motorcykel, som han selv har fundet på. Ja. Ja, den er meget godt lavet, efter min mening i hvert fald. Det ligner lidt en scooter. Ja. jeg kalder det en scooter. Det er så heller ikke indrettet, men jeg tror ikke, der er... Efter min mening, så er det faktisk sjovest at bygge huset. Ja. End at indrette det. Der var mindre, var jeg meget glad for indrettet, men ja, det er så blot. Så er der August, jeg ved ikke lige, hvad meningen er med det her med noget buske, men det er et meget lille hus. Man kan vist nok godt se, hvor han har fået sin inspiration fra. Ja, garage, det her hus. Er mit hus, det er mit hus, som jeg har bygget her. Det er dejligt. Det er ikke helt færdigt, så jeg tænker ikke... Nej. Jo, vi kan godt lige vise det indtil videre ned i kælderen og sådan. Der jeg synes, vi skal nå se de andre end før. Ja, men jeg kan da godt. Jeg viser bare lidt hurtigt. Der har vi et hurtigt toilet. Og mit yndlingsspot, det er lige her. Jeg synes, det ser så mega nice ud. Og et værelse. Nå, ja. Sygt. Sådan der. Det var meningen, skulle være et skab der. Sådan. Det ser epic ud. Ja, godt. Nå, skal vi videre til de andre huse? Ja. Vi... Man kan se. Så lad os tage det herover. Også mit. Det er altså også Kix, som har lavet det her. Det er meget flot. Der er også barrier blocks i. Undskyld. Ja, det var faktisk da jeg gik rundt og satte dem. Der er ikke så meget igen. Det er mere, mere bare design. Jeg ved ikke, om I er til den her byggestil her, men... Nej, vi synes i hvert fald, den er meget flot. Ja, det er det så Peanuts underlige hus. Jeg ved ikke lige, hvad der er mening for det her. Det er lidt spøjst, men jeg kan godt lide vinduedesignet her. Det er... Wow. Det er mig, der har lavet rum for vinduedesignet. Før var det sådan... Før var det sådan der. Sådan der. Far, nu ved de jo så mit navn. Jeg ser det dumme. Nå. Men ja. Skal vi gå ned? Hvor er du henne? Op der. Okay, vi mangler Gustavs anden hus herovre. Ja, Gustav har så også et hus herovre. Ja, og der er ikke så meget tid tilbage, så det er ved at være... Altså, der er jo ikke, der er ikke nogen af husen, der er indrettet ud over den der Stop & Shop butik. Ja, det er bare et hurtigt, men meget underligt garage og en meget sjov bil. Efter altså, jeg kan godt lide det der orange sten og vent lige. Tilbage. Godt. Okay, til så har vi Gustavs hus. Nej, slutter. Tobias' hus. Ja, det ser lidt sjovt ud. Det jeg godt lide, det er et normalt survival hus, som er gjort lidt pænere. Ja, og her kommer vi til vores... Men det kommer vi til at kigge på næste gang. Ja. Vi ses. Hej. Hej.